Ved du, hvad du skal gøre, når uheldet er ude, og det er dig, der skal give førstehjælp? Inden for førstehjælpen har vi det, der hedder førstehjælpens tre hovedpunkter. Det er tre ting, der gør sig gældende inden for alt førstehjælp. Som det første hovedpunkt, skal du skabe sikkerhed. Specielt din egen sikkerhed. Det kan eksempelvis være trafikuheld, hvor det kan være nødvendigt at stille en advarselstrekant op. Det kan være et eluheld, hvor man kan være nødt til at slukke for strømmen, eller et utal af mange andre måder, alt efter hvad der er gået galt. Vores andet hovedpunkt, giv førstehjælp. Det er her, hvor du laver en forbinding, giver hjertelungeredning, eller hvad det nu er, der er relevant i situationen. Og vores tredje og sidste hovedpunkt, tilkald hjælp, altså ring 112, hvor vi kan få noget professionel hjælp ud til os snarest muligt. Når du skal lave førstehjælp, er det rigtig vigtigt at sikre, at personen kan få ilt til hjernen. For at gøre det, kan du bruge princippet A, B, C. A, det står for airways, altså luftvejene. B, det står for breathing, altså vejrtrækningen. Og C, det står for circulation, specifikt blodcirkulationen, altså det, dit hjerte slår og pumper blod rundt i kroppen. Når jeg skal have ilt til hjernen fra den ilt, der er i mine omgivelser, så er det vigtigt, at jeg har frie luftveje for at kunne få luften ned til lungerne. Jeg skal trække vejret for at trække det ned. Og mit hjerte det skal slå for at kunne transportere ilten fra mine lunger op til min hjerne. Du har fundet en person bevidstløs på gulvet. Hvad skal du gøre nu? Det første, du skal gøre, det skal finde ud af, om personen er ved bevidsthed. Det gør du ved at tage fat i personen og ruske behersket tale højlydt. Hallo? Anne? Er du vågen? Personen reagerer ikke. Det er nu vigtigt at finde ud af, om personen trækker vejret. Først skal jeg skabe frie luftveje, to fingre under hagen, en hånd på panden og tilbage til naturlig modstand. Jeg sætter hovedet ned på siden, og jeg ser, om brystkassen og maven hæver sig. Jeg mærker, om der kommer luft op på siden af kinden, og jeg lytter, om hun trækker vejret. Det gør jeg i 10 sekunder. Når du har skabt frie luftveje, lyttet og kontrolleret, om der er vejrtrækning, konstateret, der er normal vejrtrækning, skal du nu videre til C, altså cirkulationen, blodcirkulationen. Her skal du finde ud af, om personen mangler blod, og det kan du faktisk se på personen. Er de unaturlige blege på huden nærmest askegrå? Er de rigtig kolde og røre ved? Sveder de unaturligt meget og trækker vejret rigtig hurtigt. Det er et klart tegn på, at personen mangler blod. Det er nu dit job at finde ud af, hvorfor og hvor. Undersøger du og finder en blødning, skal du standse den ved at lægge direkte tryk på. Finder du et stort blåt mærke, det kunne meget vel være en indre blødning, er det rigtig vigtigt, at du lægger personen ned og pakker dem ind, så de kan holde varmen. Trækker personen ikke vejret normalt og er bevidstløs, skal vi nu begynde på hjertelungeredning. Er du i tvivl om vejrtrækningen er normal, så antag, at det er den ikke, og giv hjertemassage. Først skal du ringe til 112. Fortælle, hvor er du, hvad er der gået galt, og hvem er kommet til skade. Det gør du, før du går i gang, så ambulancen kommer snarest muligt. Kom ind på bar hud. På midten af brystet, tryk på brystbenet, stræk armene, kom godt ind over og tryk i et tempo af 100-120 tryk i minuttet, 5-6 cm ned, 30 tryk, 2 pust. 27, 28, 29, 30. Bøj igen hovedet tilbage for at skabe fri luftveje, luk næsen og dæk personens mund med din egen og giv 2 indblæsningsforsøg. Nu gentager vi hele processen forfra. Nu er du lidt bedre klædt på inden for førstehjælpen, men vi har kun skrabet overfladen, så kom ind og få et fuldt førstehjælpskursus hos FOF Aarhus.